Uland har været præget af fattigdom længe. Det har medført hungersnød og dårlige levevilkår. Børn i uland får ikke nogen uddannelse, da der ikke findes nogen fagskoler, de kan blive undervist i. De bliver nødt til at føde mange børn, så de kan forsørge de kommende generationer. De er præget af sygdom som HIV og AIDS, da de heller ikke har råd til prævention. De kan heller ikke blive kureret, da der ikke findes hospitaler eller lignende. Et af de mest fattige ulande er Sydafrika. De har stærkt brug for hjælp. Børn i Afrika mangler så mange ting, som vi har i vores dagligdag. Så hvorfor kan vi ikke hjælpe dem? UNICEF Skaber lyser tider. UNICEF har gennem længere perioder forbedret levevilkårene i ulandene. De har sørget for hospitaler, skoler og transport. Børns rettigheder er blevet forbedret og ligeledes af sygdom. UNICEF får deres hverdag til at hænge sammen, og de giver dem et nyt håb. Men de har også brug for din hjælp. Hjælp børnene i ulandet ved at donere noget til UNICEF, så de har større muligheder for at hjælpe dem. Alt kan bruges. Hjælp dem til lysere fremtid.